så jeg vil vise, hvordan man beregner sin saltkoncentration, fordi vi har noget havvand, og vi vil gerne finde ud af, hvor meget salt der er. Og så først skriver vi vores data op, så vi har noget vand. Og det er, vi har 5 milliliter havvand. Og det laver vi om til liter, fordi det er bedre at regne med senere. Så det ganger vi med 1000. Sådan der. Så har vi en anden data, og det er vores sølvnitrat, som vi bruger til at til indikatorvæsken, så vi kan se, hvornår at så vi kan finde ud af vores titrering. Så vi skal have noget sølvnitrat. Der. Og det har vi 4,8 milliliter af. Det fandt vi ud af vores titrering, da vi lavede vores titrering. Så kunne vi aflæse det der. Og så har vi, V'erne her, det er vigtigt, fordi det kommer vi til at bruge i beregningen senere. Og så har vi vores sidste, det er en C. Og det er den, hvad hedder det nu, den specifikke. Nej. Det er koncentrationen. Det er sølvnitratets koncentration. Undskyld mig. Jeg har blandet det sammen med et andet forsøg. Den der C-værdi, den er mange forskellige. Så der. Og det er mol per liter. Der. Ja, så det er al vores data. Og det er blevet lidt stort. Og ja, det håber vi. Ellers må jeg flippe papiret. Så laver vi selve vores behandling og vores beregning her. Og lige en streg der. Beregning. Så først, så her laver vi vores, den her, den laver vi lige om til liter. Vi skal bruge det til at regne med lidt bedre. Ja. Ja. Okay. Og så skal vi bruge formlen, der hedder N er lig med C gange V. Så det er stofmængde er lig med koncentration gange volumen. Og det er alt sammen med sølvnitrat, så det kan jeg skrive sådan her. Det kan jeg gøre sådan, så at jeg bedre selv kan holde fokus. Også så hvis andre ser på det, så de ikke bliver helt forvirret med, var det så vandets volumen, eller var det sølvnitratens volumen. Så gør jeg lige lidt mere overskueligt. Så går vi i gang med beregn. Vi skal først have fundet stofmængden. Her. Så kan vi se op i vores formel her. Og her er vores C. Her er det samme som den der. Så sætter vi tallene ind. Der. Og så skal det ganges med vores, den der. Og det er i liter, fordi at det er sådan, vi bedst beregner det. Det er fordi, det er mol per liter. Ja. Fordi at når vi så har gang med hinanden, så går liter og liter ud med hinanden, og så har vi det i mol. Hvilket er rigtig smart til de næste beregninger. Ja, så det bliver en masse nuller her. Mol. Lige på plads til det. Godt så. Så skal vi altså finde ud af, så nu har vi vores stofmængde her på vores stofmængde. Og så skal vi bruge den til at finde ud af saltkoncentrationen i vandet der. Så se, vi har regnet ud sølvnitrat. Der bruger vi den her formel. Og der vil jeg så sige at C, men det er ikke den der oppe. Det er for salten. Så den der. Og så divideret med volumen på vandet. Der. Så der bruger vi altså nogle andre tal. Og det er også derfor, man skal have den der på. Det er for, ligesom at kunne holde styr på det hele. Så vi sætter vores værdier ind. Ja. Og den der, den er jo... Den der er jo lige beregnet. Med 3 nuller. Der. Og så skal vi have vores liter her nedenunder. Fordi de, se, så er det igen mol per liter. Passer godt. Ja. Og det giver så
0,096 mol per liter. Så det er rigtig smart, det her. Det har vi ligesom fået. Så det var sådan, vi fandt ud af vores stofkoncentration. Ja, så ja. Så alle nullerne går ud med hinanden, og så er det ligesom derne. Går der 1 til 0 tilbage. Og hvis man så også vil have nogle fældningsreaktioner på, så skal vi lige huske. Hvis man gerne vil have nogle fældningsreaktioner, så skal vi se her. Så vi starter ligesom med at have vores sølvnitrat her. Og der det blander, i titreringen, der blandede vi det jo sammen, hvor det så gav det her ækvivalenspunkt. Og det der så sker her, der. Og lad os lige huske tilsatsformerne på. Der. Og der. Så den er AQ for aqua, så det er vandlignende. Og den der DS for solid eller solid. Så. Fordi det er bundfaldet der. Og ikke noget lignet der. Fordi det er en fældningsreaktion. Og det giver så sølvklorid og natriumnitrat. Og den her, den bliver solid, og den her, den bliver også solid. Det burde passe. Ja. Så det er der, hvor den er blevet pink. Det er det, der sker, når den bliver pink. Hvis vi også skal have nogle ladninger på. Her har vi en plus, og den er aqua. Og klor, den er minus. Yes. Og det giver sølvnitrat. Så. Det her er sådan, man beregner sin koncentration, når man har den ene koncentration, når man har alle de der ting, man skal bruge. Alle oplysningerne. Så man har alle oplysningerne. Og den anden side her, den viser, hvordan man laver sin fældningsreaktion.